når man får fugle i haven, så er det altså vigtigt at holde det rent en gang imellem. Sådan cirka hver 14. dag, så man igennem den helt store tur. Og derfor at undgå de her smittekim, som uværligt vil komme, når der er mange fugle samlet. Så en meget nem metode at gøre det på, det er simpelthen at tage sit foderbræt, og så tage noget kogende vand, og så ellers få det hældt hen over alle kanter og leder. Det her smarte ved det her bræt, det er jo, at der er ikke så mange steder, hvor der kan ligge smittekim og gemme sig. Der ligger jo lidt fuglefrøsrester, men det er blevet kogt nu. Op med det igen. Og nyt foder. Husk også at vaske dine hænder, når man er færdig med det her. Foderautomater er jo smarte, fordi der kan sidde mange fugle på et lille område og spise, og foderet er tørt. Men også her, der skal man altså være opmærksom på, at der kan opstå smittekim. Og det er jo selvfølgelig på de her steder, hvor fuglene sidder. Og en nem måde at gøre det rent og sikkert, det er simpelthen noget sprit på en klud. Og så lige en gang imellem, igen hver 14. dag, sådan gør jeg det i hvert fald. Lige tør det af her, og så har man mindsket muligheden for, at der bliver syge fugle i ens have.